Hej bloggen og velkommen til den her video. Godt nytår! Det her bliver den første video i det nye år, i 2016. Og ja, det er egentlig lidt sådan en video, som skal dreje sig om, at vi går ind i det nye år. Og hvordan det sidste år har været for mig og bloggen. Og så kommer der en giveaway her i videoen, som vi skal glæde os så meget til. Året 2015 har været super fedt for bloggen. Jeg synes virkelig, at det er gået fremad, og at det har rykket sig rigtig meget. Jeg har fået mange flere følgere, mange flere likes på Facebook. Og så har jeg for alvor fået gang i den her YouTube-kanal, og det er jeg så glad for. Det er blevet så fedt, og jeg er blevet helt obsessed med det her med at lave videoer. Så ja, det har virkelig været fedt, og det kan jeg kun takke jer, som ser med for. Jeg har også haft en del samarbejder med blandt andet, hvor jeg skulle skrive om i Split, som også har været rigtig fedt for mig med nogen fra USA. Og så er jeg blevet kontaktet af nogen om noget rigtig stort, som jeg desværre ikke kan fortælle om, fordi det ikke er helt sikkert endnu. Men hvis det kommer til at ske, så bliver det rigtig stort, og det bliver et kæmpe skridt for bloggen og min YouTube-kanal. Og jeg håber så inderligt meget, at det kommer til at ske. Så, men jeg kan ikke fortælle noget desværre, men ja, fingers crossed, for det lykkes, og det bliver sådan noget. For bloggen har det egentlig været lidt sådan op og ned, fordi at det har været lidt svært i forhold til at skrive indlæg og stadig gå i 2. og 3. G. Men jeg synes alligevel, at selvom jeg har haft det lidt svært med at skrive indlæg, så er jeg kommet ret langt med bloggen i år, og ja, det går fremad, og jeg håber bare, at det bliver ved sådan. I 2016, der vil jeg rigtig gerne nå endnu flere følgere selvfølgelig, og virkelig bare fokusere på min blog. Jeg går ud af 3. G her til sommer, hvilket vil sige, at jeg afslutter, og jeg skal have sabbatår. Som jeg også skrev i et indlæg her for nylig, så skal jeg have 2 sabbatår. Og det første, der vil jeg arbejde, og det andet vil jeg gerne ud at rejse. Og jeg tror, det bliver til USA. Men det første år skal jeg som sagt arbejde, og ja, der vil jeg egentlig gerne arbejde i MAC, som er det her make-up-mærke til jer, der ikke ved det. Og så vil jeg også gerne fokusere på bloggen og også prøve at se, om jeg kan få noget mere ud af den. Og jeg ved jo ikke, om jeg kan, men jeg vil jo helt gerne, at det kunne blive et job også. Og det var mega svært, men hvis den her store ting, som jeg snakkede om, lykkes, så tror jeg, at det kunne være en mulighed. Og det er mega exciting. Så det er egentlig det, der kommer til at ske sådan lige på mit uddannelses- og fritidsområde. Så der er rigtig meget fokus på bloggen, og så skal jeg ud og arbejde og afslutte mit år på gymnasiet, som er vildt spændende. Også virkelig underligt, fordi jeg bare har gået der i 3 år, og jeg kan slet ikke lige forestille mig, hvordan det bliver. Men ja, det er for vildt. Det går så hurtigt tiden, og ja. 2016 det bliver et år, hvor jeg fokuserer meget på mig selv, og tænker over, hvordan at jeg får det bedst, hvis man kan sige det sådan, at jeg tænker rigtig meget over blandt andet mit helbred, med mit hoved selvfølgelig, men mest af alt også, hvordan jeg opnår at blive den person, som jeg gerne vil være. Fordi jeg ligesom føler, at nu hvor jeg går ud, så er det ligesom skridtet til, at jeg bliver voksen og dannet menneske. Så derfor bliver det også en personlig rejse, tror jeg. Derudover skal jeg også ud og rejse med min familie til sommer. Jeg ved ikke lige, hvor det bliver hen endnu, men det bliver også rigtig dejligt. Det er sådan lidt kort om mit kommende år. Jeg kommer også til at lave et indlæg, hvor jeg ligesom skriver min nytårsforsæt, som inkluderer meget sådan med, at jeg gerne vil leve sundere. Fordi jeg har gjort det tidligere på efterskolen, der var jeg rigtig fokuseret på min kost og min træning. Og det har bare været sådan lidt på standby på gymnasiet, fordi det er svært at prioritere det højere. Det kan man ikke rigtig ind til sin skole jo. Det skole som er et fuldtidsjob.
på noget. Så det vil jeg gerne have på banen igen, hvis jeg kan få det til at fungere. Så lige nu der kører sådan, hvor jeg ikke spiser sukker i januar. Så ja, og hvis jeg har lyst til at hoppe med på den, så gør det gerne. Det kan være mega fedt, og så kan man lige høre, hvad andre laver alternativer til sukker. Det er altid rigtig sjovt at høre. Nå, men i hvert fald, så er der også sket en ting i 2015, som er, at jeg startede et samarbejde med Kindershop.dk. Kindershop, de er en hjemmeside med feminine og meget unikke tøjstykker. Mest af alle bluser, så er der jakker og smykker og bukser. En virkelig fed hjemmeside, som også har en Instagram, som jeg lige kan poppe op her i vinduet. Og ja, som sagt hedder den Kindershop.dk. Og jeg har også nævnt det på bloggen, hvor jeg havde sådan en hvid bluse på med sådan nogle snøre. Og det er fordi, at jeg har været til et shoot sammen med Kindershop, hvor at, jeg ligesom var model sammen med en anden pige, der hedder Camilla, for Kindershop, og vi skulle tage nogle billeder til deres hjemmeside, den skulle opgraderes med nye billeder. Og ja, de har så også lavet 2 nye designs, som vi skulle have taget billeder af. Men ja, det var helt vildt spændende, og jeg synes, at I lige skal se, hvordan det foregik her i de her clips. Yep. Som I kan se, så er det meget sådan noget, vi gjorde. Vi tog nogle billeder, og det var helt vildt hyggeligt, og resultatet blev også rigtig fint. Og dem kan I også se på hjemmesiden, hvor at Camilla, som var en anden model, har fået taget billeder i et studie. Og det er egentlig mest dem, der er på hjemmesiden. Så er der alle dem, vi tog, eller fik taget, de er mere på Instagram, som jeg synes, I skal gå ind og følge. Der er også tilbud, og man kan også tilmelde sig deres nyhedsbrev, mener jeg. Det drejer sig om med Kindershop, at jeg selvfølgelig har lavet det her samarbejde, som kommer til at gavne jer, for ligesom at afslutte det her år og ligesom sige tak. Så er der en giveaway, og den giveaway, det er med en af deres nye designs. Den ting, I kan vinde, det er den her bluse, som jeg sidder med i hånden. Jeg kan lige prøve at vise jer den, men jeg tænker, at jeg laver også sådan en lille video. Så kan I finde den på deres hjemmeside, og på bloggen også, hvor jeg lige sætter nogle billeder af, hvor jeg blandt andet har den på. Men det I kan se lige her, den ser sådan her ud. Den er sort, og så her foran er der sådan et blonde stykke, som sidder sådan her, og så går den ned her, og så er der sådan lige firkant lignende. Så jeg går lige lidt længere ned under brystet, og det ser så flot ud, hvis man bare lige har sådan en sort BH indenunder. Mega fin og enkel og rigtig god til fester. Og det her, det er en small, og altså jeg vil sige, at den kan passe næsten enhver, der er lige omkring de extra small til medium. Ja, det vil jeg gå ud fra. Den er meget sådan, stoffet meget
Altså det er virkelig god kvalitet, og så stoffet meget elastisk i det, eller det kan sådan strække sig. Virkelig lækkert. Men den kan I vinde, og for at deltage i den her giveaway, så skal I gøre 3 ting. Den første ting er, at I går ind på Kendra Shops Facebook-profil og liker den. Så går I ind på min Facebook-profil selvfølgelig, som er Andy Smiler, og liker også den. De to skal jeg nok linke ned i beskrivelsen, hvis I kender dem. Og til sidst skal I sørge for, at I kommenterer den her video. Så at I lægger en kommentar, det er egentlig lige meget, hvad I skriver. I kan også bare lige skrive, I kan jo enten skrive, hvad jeres nytårsforsæt er, eller I kan bare lige skrive sådan, I skal i hvert fald sørge for, at I skriver jeres navn og jeres e-mail, så at vi kan kontakte jer. Og så kan vi kontakte jer omkring, hvor den skal sendes hen til og lignende. Men i hvert fald, jeg håber virkelig meget, at I også er lidt excited over den her video og den her giveaway. Det er så dejligt, at der endelig kommer en giveaway på bloggen igen. Det fortjener jeg virkelig. Så ja, tusind tak fordi I ser med. Så håber jeg bare, at I vil deltage. Og så kan jeg ikke andet end bare sige tak for det her år. Og jeg håber, at I vil følge med i det nye år. Hej hej! Som lille bonus, så viser jeg lige min make-up look. Jeg skal lige få lov til at se mit tøj. Det er bare en kjole fra Asos, og så er det også en halskæde fra Asos. Ja, det kan I bare lige se her.